Sunlights 2014-program består af både delintegrerede og Alcove-modeller, og der er noget for enhver smag. Modellen T59 er bare en af 12 forskellige indretninger og størrelser, og den er bygget på Fiat chassis. Det er en kompakt delintegreret model, optimal til to personer, der ikke ønsker at køre i en stor bil. Selvom den er lille, har den alt, og der er afsat plads til både køkken, bad, sovepladser og opholdsstue. Størrelsen giver til gengæld en frihed til at komme frem overalt og parkere alle steder, da den ikke fylder ret meget mere end en stor bil. T69 er væsentligt større og er ideel til fire personer. Bagerst har den en midterstillet dobbeltseng, og derudover kan den udstyres med en klapseng som ekstra udstyr. Resten af autocamperen har som de andre modeller også køkken med stort køleskab, separat bad og toilet, samt vinkelsædegruppe i opholdsstuen. I alle modeller er indretningen lys og moderne, og man kan vælge mellem to forskellige polstringer. Fælles for alle modeller er også høj sikkerhed og kørekomfort. De har f.eks. airbag og ESP. Taget er bygget af GFK, så man ikke får haglskader. Alt i alt så får man meget autocamper for pengene, og så er der lidt mere at holde ferie for. Find nærmeste forhandler på sunlight-caravanning.com.